Den her film, den handler mere konkret om, hvordan det hele det bliver håndteret i arbejdsløshedsforsikringslovgivningens regi. Det, der er det afgørende, det du skal tænke på, det er, at det helt bærende fundament i arbejdsløshedsforsikringslovgivningen, det er aktiviteter. Det er aktiviteterne, der tæller. Inden for det skattetekniske, der er det indkomster, indtægter, pengene. Men i forhold til arbejdsløshedsforsikringslovgivningen, der er det dine konkrete aktiviteter, der tæller. I den forbindelse så er et helt centralt begreb, det begreb, der hedder en aktivitet med indtjening for øje. Og hvad er det så? Jeg kan komme med et eksempel. Mange af vores medlemmer, om det nu er arkitekter eller designere, de tegner eller maler akvareller. Hvis de gør det, fordi de synes, det er hyggeligt, fordi de har en fornøjelse ved det, udøve deres kunstneriske kreativitet, og de så lægger det i skrivebordskuffen, så vil det være en hobbybetonet virksomhed. Den har som udgangspunkt i hvert fald ingen betydning for arbejdsløshedsdagpengene. Men hvis du nu finder på, at du gerne vil vise de tegninger, de akvareller, til nogle andre, du laver måske en aftale med det lokale bibliotek og hænger dem op, og hvis du ligefrem sætter en prisseddel på, så har den aktivitet, den konkrete aktivitet, den har skiftet karakter. Nu er det lige pludselig en aktivitet med indtjening for øje. I forhold til jobsamtaler, kaffemøder, hele din jobsøgningsaktivitet som sådan, der kan også ske et skift fra det ene til det andet. Hvis du går til et møde med en arbejdsgiver eller en kunde med henblik på at få et job, jamen så er det en jobsøgningsaktivitet, og hvis du er ledig, så er det noget, du har pligt til. Men hvis nu for eksempel I på mødet begynder at snakke mere konkret vilkår, i forhold til en kontrakt, at du skal sende nogle regninger, I snakker ydelsesbeskrivelse, jamen så har din aktivitet skiftet karakter, så kan det tænkes, at det er en aktivitet med indtjening for øje. Og hvornår sker det? Og det kan der jo være noget gummi i. I virkeligheden, i princippet i hvert fald, er det jo kun dig selv, der ved, hvad der er foregået ved sådan et møde. Så på en langt stykke hen ad vejen, der kan man kalde det lidt et samvittighedsspørgsmål. Men i det øjeblik, at du for eksempel på din hjemmeside skriver, at den her hjemmeside er som markedsføring i forhold til, at du udbyder dig til selvstændige opgaver, jamen så er du kommet et stykke af vejen. Hvis du underskriver en kontrakt eller begynder at sende regninger på en opgave, så er du også i hvert fald i gang med selvstændig virksomhed.